Mit navn er Lea Robb. Jeg er pårørende til en, der tog tilbagefald i et heroinmisbrug. Og det var en af de mest smertefulde oplevelser, jeg har haft. Som man kan se her, det gjorde virkelig ondt, og der var så mange ting, jeg gerne ville sige, jeg ikke havde mulighed for. Men så har jeg malet det her billede, og så lavede jeg en kopi, som det her er, og satte det ud i København i en dør som en installation. Og det blev saboteret, mens den var derude. Der var nogen, der klippede det ud af rammen og smed det til jorden. Men jeg fandt ud af, at man godt kunne sy den ind i rammen igen. En måned senere så kom der nogen og skar den 6 steder i midten. Og det kunne jeg fysisk mærke på mig. Det var ligesom, hvad gør jeg nu? Men jeg flyttede lavet over fra en ramme til en plade, så den er mere stabil nu. Og det er faktisk blevet på sin vis et stærkere udtryk end originalen. Og jeg tænker lidt, at sådan kan man også måske gøre med sit hjerte. Jeg gjorde i hvert fald. Jeg følte, at mit hjerte var skåret og ødelagt ligesom på det her billede. Men det blev til den her store udstilling. Og det var ligesom den måde, jeg reparerede smerten på og fik gjort noget smukt ud af noget, der var faktisk smertefuldt. Just a wrecking ball, you pull me back out and you pull me back in. The dumbest mistake. Now we back in your backseat, trying to find love with a back off. We smoke, get high and fucked up, drink, get drunk and fucked up, dancing around.